Hvor er Emilie? Billeder, gør billeder. Ja, det er jo det. Så bliver det der. Det er ikke lyst. Julia. Se, que con el número. Ej, jeg har kommet i mit mor. Videre. 3, 2, kom nu. Der er god rekord. Jeg tror, der er rekord. Jeg har kommet i mit mor. Det kan faktisk godt gøre bedre, det der. Fuck, man skal køre højere rundt, så.